Vil du vide, hvorfor jeg har kappe på? Jeg er en superhelt. At flyve er meget sværere, end det ser ud. Der var engang en idiot, der sagde, at alt man behøvede var at tænke på noget, som er godt, men det er slet ikke nok. Jeg kan have det på, jeg har lyst til. Jeg har ikke brug for den for at flyve. Jeg kan flyve uden kappen.